Ja, og det er så Jonas, som så forfærdeligt godt kan lide chili. Og nu har jeg så købt nogle stærk chili. Og den der, den vil Jonas lige have. Den her, den vil Jonas spise. Kom så, Jonas. 2 sekunder. Nu skal du ikke tage mere mælk, før du spiser den. Kom. Og så... du skal kigge på mig, mens du tykker. Er det stærkt? Altså, det er ikke mælk endnu. Du skal kunne mærke, det varmer. Det varmer. Pas nu på med at tage mælk og grine, fordi... Jonas, smager den godt. Nu er du ikke. Kig på mig. Ikke grine. Skal du have et sugerør til mælk? Ja, tak.